Vi befinder os på et nichelandbrug, som laver økologiske æg primært. Så driver vi et par hundrede hektar, hvor vi dyrker korn til vores høns. Økologi er for os meget vigtigt, og bæredygtighed hænger uløseligt sammen med økologi. Vi vil meget gerne have, at vi har friske varer, og vi skal have varerne bragt til dyrene og fra dyrene til butikkerne, så bæredygtigt som overhovedet muligt. Det er siloen, der er hele omdrejningspunktet for at få lavet mad til dyrene, så de kan lave fine æg til os forbrugere. Når vi kører korn ind i høst, så har vi et princip om, at kornet bliver placeret der, hvor det skal bruges. Vi skal ikke til at masse rundt med korn og mixe det igen. Det gør vi på stedet. Vi smider det i den samme silo, mixer det rundt, og så bliver det automatisk kørt over i en kværn, som kværner det frisk et par gange om dagen. Og så bliver det flyttet ind i vores foderblandingssystem til hønsene. For økologiske høns er det meget vigtigt at få for friskkværnet foder, fordi vi har ingen mulighed for at tilsætte kunstige enzymer. Men ved at vi bruger vores korn direkte, selv uden at varmebehandle, så bevarer vi nogle enzymer, som kan sikre fordøjeligheden af fodret. Når vi producerer æg, så har vi omgivet den frivillige salmonellahandlingsplan. Og der er det meget vigtigt, at vi ikke får infektioner af skadedyr, rotter og mus. Og der er de her amerikanske siloer rigtig, rigtig gode. Fordi de er lukket. Det er et lukket system. Du kan ikke få mus og rotter, har ingen adgang. Fugle kan heller ikke komme ind. Det er en meget, meget vigtig del også. Så vi har en meget ren og en meget sikker vare, når det ligger op på varer der. Det er meget, meget svært at gøre i et traditionelt planlager. Vi valgte Dankorn, fordi vi gerne ville handle med et dansk firma, som vi vidste har været på markedet i flere år. Og vi var rimelig sikre på, at de kunne levere os en service, hvis vi får nogle problemer. Så kunne vi få noget service og få tingene til at køre. Lige når vi er i høstperioden, og faktisk også efter høsten, når vi skal bruge fodret fra vores silo, så skal det fungere hver eneste dag. Og det var derfor. Ja, vi har oplevet et tæt forløb med sælgeren fra Dankorn i processen omkring det at købe siloen og få den stillet op. Det har fungeret fint, og den bliver sat op til tiden, og ingen problemer i det. Efterfølgende så har vi faktisk fået en direkte kontakt med serviceafdelingen. Så vi har rent faktisk kontakt til en servicemontør. Så hvis vi har et problem, kan vi ringe til ham. Og vi har haft fornøjelsen af at kunne ringe til ham og få klaret et par spørgsmål, hvis der var nogle ting, vi kunne ikke finde ud af. Eller vi troede, der var et problem, og så kunne han faktisk telefonisk guide os, så vi fik løst udfordringen. Så det har fungeret rigtig fint. Altså vi synes, at frisk korn, der lige er kværnet, det dufter godt, og det tror jeg også hønsene synes. Så de er ret vilde med det. Lidt ligesom når vi køber et rundstykke søndag morgen. Vi gider heller ikke have en mand om morgenen, der laver det om søndagen.